Jeg har lige snakket med noget så sjældent som en ærlig sælger. Altså, hvor tit sker det lige? Jeg har jo den her famøse pensionsordning, gammel arbejdsmarkedspension. Den vil jeg gerne rykke til Nordnet. Det kan jeg ikke, i hvert fald ikke det hele. Det er en meget lang historieforklaring, hvorfor. Men så en af mine følgere, en der hedder en ung gut, der hedder Andreas, som tit skriver, fordi han er på forkant med alt, hvad der foregår. Så det er jo dejligt bare at have sådan nogle insider, der kan bare give en alle de tips, der nu måtte være derude. Han foreslår, hvad vil jeg kigge på det her pensionsselskabet, som i flere år har haft et samarbejde med Nordnet. Så jeg tænkte, nu skriver jeg lige til dem, og så ringer de mig op, jeg ved ikke, 10-15 minutter senere. Der gik i hvert fald ikke særlig lang tid. Og jeg havde en rigtig, rigtig god snak med en pensionsrådgiver, formoder jeg, at han er derinde fra. Udover at jeg kunne blive meget klogere, sådan nogen grad i hvert fald på, hvordan alt det her pensionshalløj det hænger sammen, så vil han gerne prøve at slutte af med lige at sælge mig en forsikring. Og det er så her, at det rigtig gode skete, synes jeg, fordi han starter med at høre til, altså hvor meget jeg tjener. Fordi hvis jeg kommer slet ind på, måske det kunne være sådan en tab af erhvervsevne, det har jeg nemlig ikke. Og vi snakker lidt om, så jeg er jo bare selvstændig, jeg tjener ikke sådan voldsomt mange penge. Jeg ved ikke, hvad jeg ender med at tjene i år. Hvis jeg skulle gætte, så vil jeg sige 150.000 eller sådan noget. Ikke særlig meget. Og så siger han bare, jamen så synes jeg ikke, jeg vil sælge dig en forsikring. Fordi det giver mest mening at have en tab af erhvervsevne forsikring, hvis man tjener minimum 350.000 før skat. Og et stykke op for mig, kan man sige. Så derfor vil han bare overhovedet ikke foreslå mig at skulle købe noget, selvom han jo vil tjene penge på det. Altså en ærlig sælger. Det var bare det. Ha' en dejlig dag.